Det her er noget Lego, vi selv har lavet. Den her har vi med til at lave hjemme hos Jonas. Prøv at se her. Okay. Der er hjul her, og så kan man... Det er som baby! Stop, Nikolaj. Så kan man sætte den her op. Okay. Okay. Prøv at se her. Find lige mig, Mikkel. Og så den her. Kan der sidde Den en anden bruger vi i? også noget tid på. Og så trykke herom. Hallo, jeg ved det. Så kan man trykke pakken. Oven på den her. Der. Hov. Og så... Nej, man skal hive den. Hov. Men lige lidt. Okay, Jonas. Nu skal lige have. Okay. Må Så kan man ligesom trykke på den. Og så kan man hive tilbage. Og så kan man trykke på den, så den ligesom Åbn lige her. åbner vingerne. Åbn lige. Så. What, Mikkel? Du smadrer den. Undskyld. Mikkel. Homeshot. Og man kan også tage den af. Der er den der skive. Nu skal Mikkel lige vise, at mig og Jonas kan lave baglæns salto. Okay, vi venter lige på Jonas. Nej! Jeg skal vise, at jeg har lavet mit baglæns salto. Det kunne du bare ud og gøre. Nej. Kom så. Vis mig. Det er Nikolaj. Okay. Så nu går vi. Det er Jonas' trampolin. Og den er blevet meget bedre end sidste gang. Og så laver man lige et baglæns salto. Kom nu. Ej, Nikolaj, det gik ikke så godt. Ej, jeg gider ikke at filme den. Nej, Mikkel. Okay. Pisket. Vi har også gjort boligskotter. Prøv at se, det er Jonas'. Den gik heller ikke så godt, men nå. Jo. Skal jeg lige vise, at jeg kan lave et baglæns salto? Det ved Jonathan altid godt. Undskyld, jeg smadrede den. Kan du bygge den? Er den gået helt i stykker? Så skal man lige... Skal den... Mikkel, det gør ikke noget. Mikkel har lige smadret Jonas' iPhone. Hold nu kæft! Hvor er du ond? Okay. Nå, men Mikkel. Kan jeg på det? Hold nu kæft. Og han... Okay, Nikolaj, du går lige ud og vise, at jeg kan lave baglæns salto i slow motion. Nej, så skal du først vise, at jeg kan lave forlæns salto og et baglæns til. Det gider jeg ikke, Nikolaj. Så gider jeg ikke at vise det til dig. Mikkel, Mikkel, det var godt, det ikke var den her, der gik i stykker. Ja. Det var den sværeste, vi byggede. Ja. Prøv at se, det var det. Klik. Og prøv at se de der pigger. Og så sidder der noget hernede. Vent, det er nogle våben. Lynninja skal sidde der. Og lynninjaen skal sidde der. Prøv at se. Og isen der må kun sidde en lyn og en is. her. En lyn og en Fordi jeg følger efter på pakken. Og så prøv at se, hernede skal den sidde. Og heromme kan I se, der er et fængsel. Og så kan man lige gøre sådan her. Ja. Og så ind, Tilbage. og så ud. Ja. Og så ind, og så vis lige, hvor man gør det. Ja. Det er heromme. Og så trykker man ind, og så folder den så ud. Kan I se det? Ja. Og så folder man... Halle, skal vi ikke ind på YouTube? Ind, og så er den herinde. Halle, skal vi ikke ind på YouTube? Bare. Jo, vi skal lægge den ind på YouTube, og det her det er rullehjul, ikke? Og så prøv at se her. Vent, Mikkel, optag. Ja, jeg gør. Så sluk og prøv at se her. Mig og Jonas, vi leger. Jonas, må jeg gerne lige prøve at tage den her ud? Nej. Jamen Jonas, bare roligt, man kan sætte den ind igen. Må jeg ikke? Jo. Og så leger mig og Jonas. Bussej! Nå, men kom, nu skal vi ud. Nej, vent. Hvad? Og det her, det er alle Jonas' mænd. Vi er på besøg hos en, der hedder Jonas. Okay. Og så skal vi udenfor. Og nu skal vi udenfor, hvis vi kan lave et baglæns salto. Jeg skal lige lave op. Hej da!
Jonas starter lige. Og fiskemanden var lige, og så spurgte Jonas, om de skulle se baglæns. Han var overgræder. Kom der. Og han kan lande på benene, fordi vi er hjemme hos ham. Og han har en trampolin, og vi har ikke nogen. Ja, så han er meget bedre end os. Her, Nico, hold den. Nej, nu er det min tur. Nico! Din ådder. Og Nicolaj, vi skal ikke se dig lave forlæg. Baglæns, altså. Nej. Det var ellers lige så perfekt. Okay, fjern dig lige. Jeg skal lige optage syge Nico, som der laver det dårligste salto i verden. Her. Så. Jeg har lavet ikke det dårligste. Du er lige så dårlig som mig, Mikkel. Nej, vi har tro på noget. Nico, jeg optager stadig ikke. Og du ved godt, jeg har optaget det hele. Nej, det er mig, der har optaget det hele. Og jeg har optaget lidt af det. Så kiss my booty. Jeg laver det. Han laver det i slow motion, og kender I det der, hvor der er noget, der drejer rundt, og så helt ned til enden, når man er død i spil. Sådan gør han ligesom. Og så laver han det i slow motion. Prøv at se. Og så bagefter skal vi lave et forlæns. Det er ikke sikkert, jeg gør det med det samme. Prøv at se. Ja. Er det ikke sjovt? Nu laver jeg forlæns. Nu skal vi lave... Nej, nu er det mig. Ja, og så er det Jonas, der skal lave et forlæns. Jeg laver de tryk. Og så bagefter skal vi lande på knæene og lave forlæns. Det skal vi bagefter. Prøv at se, Jonas, han er griner. Min tur, nu er det min tur.